Så blev det den 19. december. Jeg sidder lige nede for en Hillerød Sygehus, og har lige været oppe og blive stukket i armen. Jeg har faktisk siddet hernede i bilen i 20 minutter. Og det har jeg faktisk af den grund, at jeg har ikke noget, jeg skal nå i dag. Og jeg får ikke noget tape på. Så jeg har siddet her med bukket arm, sådan, så det holder på det der blod, der nu kommer. Og så fordi, at jeg ikke gad køre i den aller værste morgentrafik en gang til. Jeg har jo været søn i dag. Så er der ikke så meget genskab i brillerne. Men det kan jeg ikke. Jeg har jo været søn i dag i skole. Og så kørt direkte ind til Hillerød. Og der er altid meget trafik i Hillerød om morgenen, om eftermiddagen og mange andre tidspunkter. Og jeg havde faktisk først en tid 8:40. Og det er vi ikke nået til endnu. Men jeg vil gerne have god tid fra her og havde afleveret ham. Også fordi, at hvis nu han vil afleveres lidt senere, og alle de her ting. Og så gider jeg ikke stress, når det er blodprøve. Så jeg havde god tid til at finde parkeringsplads. Der var også masser af parkeringspladser. Og så gik jeg bare op. Og så var jeg heldig, at åbenbart, da hende sygeplejersken trykker på en knap, så er der kun mit nummer, der dukker frem. Så det kan jeg jo ikke klage over. Hun sagde også, at jeg var tidlig på det. Og så var jeg heldigvis også inde på en af de stuer, som tager blodprøve på de personer, som er ekstremt svære at tage blodprøve på. Det var jo så også heldigt. Fordi jeg er svær at tage blodprøve på. Men hun ramte i første hug, men hvis hun også er en af de erfarne, der tager blodprøver normalt, så hjælper det jo lidt på det. Ja, og I lige lidt halvt håndholdt op på rattet. Så lige nu prøver jeg at tage mig sammen til at køre ud i resten af morgentrafikken, for den er jo ikke helt slut, men jeg kan jo ikke blive ved med at sidde her. Folk kører mange. Folk kunne også bruge min parkeringsplads. Jeg burde køre det ind forbi Netto, fordi at det er det eneste sted, vi kan få den frysepizza, som Malte kan spise. På vej hjem. Det betyder så, at jeg skal køre lidt af en omvej, fordi ellers møder jeg ingen Nettoer på vej hjem. Det kan jo også være, det er sådan, det er. Jeg gider næsten ikke at skulle ud og køre igen senere. Ja. Og så tænker jeg, at når jeg er kommet godt hjem igen, så optager vi dagens farver. Ja. Men jeg vil bare lige lave en lille morgen-check-in, og så ses vi igen om lidt. Så er jeg her igen, for jeg er til kun for mig en hel dag. Ja, tiden gik, og nu er klokken mange alligevel. Vi giver jo nok op der, når det her kommer ud. Ja, efter at jeg havde snakket med jer, kørte jeg ned og handlede. Fik købt noget lidt af det mad, Malte kunne lide, og det vi ellers manglede. Og så ned og hente min mands julegave. Og så hjem, og så et par gaver ind. Og så kom min mor. Og så sad vi lige og snakkede, og fik ordnet nogle ting. Og så skal jeg vokse hende. Jeg vokser min mors skæg. Og så var jeg træt. Så var energien brugt for i dag. Så lagde jeg mig og hvilede. Og så kom manden og søn hjem klokken 4. Og var i dårlig humør begge to. Malte var nok bare hangry. Når han er alt for sulten, så bliver han sur. Så er alt forkert. Og så har han tabt sin telefon i dag, og den er gået i stykker. Så den virker slet ikke, skærmen helt sort. Så det skal vi også lige få noget af. Min mor har heldigvis en telefon, vi kan låne. Det er så en Samsung, og vi har Apple. Så det bliver jo spændende at finde ud af det. Men den kan ringe og skrive, og det er jo det vigtigste. Ja, og så skulle jeg lige hjælpe Malte i forhold til, at nu når han ikke havde nogen telefon, så kunne han ikke snakke med sin bedste ven Vitus. Så skulle de snakke over Playstation, og det kunne de ikke finde ud af, hvordan man gjorde, og sådan noget, fordi den ene har en 4, og den anden har en 5'er, og
bliver selv udsat for som forældre. Heldigvis har jeg også Vitus' nummer, så jeg kunne jo ringe til Vitus, og så ikke at han vidste, hvordan man gjorde. Så til min storebror, og finde ud af, om han vidste, hvordan man gjorde. Det gjorde han ikke, men det gjorde min nevø heldigvis. Så kunne han fortælle, så kunne jeg ringe til Vitus, og få forklaret, hvordan der må ledes, og det lykkedes til sidst. Så nu kan de snakke sammen. Og så kan Vitus da sms, også herover, at Malte har brug for sin far. Sådan. Fordi Malte kan jo ikke lide at gå over, når det er mørkt. Så i øjeblikket, når han har det så svært, fordi ellers normalt er der ikke noget. Men ja, så skulle vi lige spise. Nu spist. Nu optager jeg. Klokken er 7. Og jeg skal også have redigeret, når jeg er færdig. Og jeg redigerer lyden ud, der hvor jeg pakker op, fordi vi har en, som, hvor det gør ondt i ørerne. Tinnitus. Det gider jeg ikke. Så vil jeg gerne bruge tiden på at redigere det ud, sådan så man kan synes, det er hyggeligt at se med her hos mig. Fordi det er ikke rart. Sådan noget tinnitus, det har min svigerinde også. Det var skidt. Så det vil jeg gerne gøre. Så jeg redigerer lyden ud, og så tror jeg, det bliver sådan et skiftende, om der bare bliver stille, eller om der kommer lidt stille musik på. Ligesom der har gjort de andre dage. Og så skal vi nok ud forbi min mor og hendes telefon. Og så må vi se, om jeg når at strikke noget i dag. Jeg strikkede 3 masker i dag. Så meget nåede jeg, da jeg ventede på blodprøveting. Jeg strikkede jeg lige på 5 i bilen, så jeg var over det sted, jeg lige sådan, så jeg vidste, hvordan der blev, jeg var nået. Ja, så må vi se, om jeg når med i dag. Men lad os komme i gang med det handler om. Garn. I dag fra hende her fra Tyskland er det Lady Thor, og så har hun lavet en skråstreg og skrevet kaldt hende et eller andet, men det kan jeg ikke huske. Lady Thor skulle farven være i dag. Så nu er det nu, I kan prøve at tænke over, hvad I tænker Lady Thor er, mens jeg åbner. Er I klar? Her kommer den. Forskellige nuancer af grå, og så med noget sådan rød splats. Jeg ved ikke, om det er forskellen i de 2 garner, fordi at vi havde jo også fået nogle forskellige nuancer af grå i By Killerix i går. Og den synes jeg jo så rigtig flot ud. Den her, den er ikke så meget mig. Og jeg ved ikke, om det er garnet. Det her, det er også sådan lidt mere, det har sådan en lille, det kan man overhovedet ikke se. Det kan jeg. Det har sådan en lille bitte, det her har sådan en lille bitte halo. Det har det andet ikke. Så jeg ved ikke, om det der gør, at jeg bedre kan lide det andet, det gør, at farven måske står mere klart frem, også de sådan grå. Men grå-rød. Lady Thor. Så er det jo Annette. Annette, det er jo ikke Annette, men det er den fra Annette. Hende ser jeg i morgen. Nu skal på arbejde. Der skal hun også på arbejde. Så det er jo hyggeligt. Så lad os lige åbne, hvad hun har i dag. Det er igen i dag for Joanna Wood Paint. Og den er grøn. Jeg ved ikke, om den bliver sådan. Ja, det ved jeg egentlig ikke lige nu. Kan jeg slet ikke finde ud af, hvad det danske ord for det er. Blown out. Jeg ved ikke, om det er helt den rigtige farve. Ej, hvor sjovt. Den er meget grøn. Den er lige der. Der er
lille plet. Og det er der også. Ja, er der også nogle små spækkels. Men grønnes. Det er en flot grøn. Jeg kan da vise jer den smule, jeg har nået på mit Harry Potter her. Det ligner jo et stort virvar, det her. Det er det også. Men jeg synes, jeg flyttede markøren op sidst, så jeg jo nået lidt rækker. Sidst har jeg så været der. Og så har jeg fået strikket hele den forbudte skov ind. Og nu begyndt med en orange, fordi jeg jo har taget en farve mere med heroppe, i stedet for dernede. Så, og lige nu er jeg faktisk i gang med min indtagningsomgang. Så, nu kan jeg, kommer der lidt færre masker på igen. Det er jo rart. Så flyttede vi lige med køren op i den grønne. Men ja. Sådan her ser det jo ud. Og så det her. Når det bliver vasket, så bliver det her jo glattet ud. Det er nede i bunden, så det ikke kommer til at ryge på den måde. Ja. Så langt er vi nået. Nu vil jeg blive forstyrret lige om lidt, kan jeg høre. Der er nogle døre, der lukker. Dagens farve er Sirius Black. What's life without a little risk? Hvad er livet uden en lille risiko? Og Sirius Black, der siger Black jo noget sort. Så jeg tror helt sikkert, at der er noget sort i hans garn. Spørgsmålet er, om hun har proppet noget lyserød i, måske i forhold til hans personlighed, fordi han jo vælger det gode til, i stedet for det onde. Han er også lidt af en spasmager. Godt lide at lave ballade. Ja. Så, det ved jeg ikke. Sort i hvert fald. Og så måske noget lyserød. Rød. Noget, måske. Lad os åbne og se. Jo, der er der sådan rødbrun og noget grøn ting. Altså, jeg synes jo bare godt, den kan passe på en Sirius Black. Lige den her farve og kombi er måske ikke lige min yndlingsfarve kombi ting. Men den kommer med i min nederdel, fordi jeg synes jo altid, det giver noget andet, når jeg strikker det sammen. Men ja. Det var ikke den, jeg ville købe, hvis jeg så den. Jeg tror det ikke den, jeg ville vælge, men den passer godt. Så lad os se, hvad hun skriver. I dag står der meget, synes jeg. 19. december. Der er jo under en uge til jul nu. Ja, det er fedt. Sirius Black er Harrys gudfar. Harry kender ikke Sirius til at begynde med, da han intet hører om den magiske verden fra The Dursleys. Sirius flygter som den første nogensinde fra Azkaban, hvilket giver så stor dønninger, at det når helt ud til muggelverdenen, at en massemorder er forsvundet og på fri fod. Harry finder senere ud af, at Sirius er hans gudfar, og at han har slået Harrys forældre, 12 muggler og Peter Pettigrew ihjel. Det viser sig, at Sirius er uskyldigt dømt.
Han har kunnet flygte, da han er en uregistreret animagus. Animagus betyder, at han kan forvandle sig til en hund. Og kan transformere sig om til en stor sort hund. Sirius bliver Harrys nærmeste pårørende og får lidt en farrolle for Harry. Jeg skal lige en ny side her. Sirius har svært ved at være med i kampen mod Voldemort, da alle leder efter ham. Dette gør ham trist og dårligt humør, da han meget hellere vil være med i den aktive kamp mod Voldemort og hans dødsgardister. Farven på garnet er brun, sort og lidt gyldent. Sirius har i bogen sort hår, ligesom han forvandler sig til en sort hund. Han befinder sig også i et sort hul, når han føler sig spærret inde, enten det er i Azkaban eller sit eget hus, som bruges som Fønixordens hovedkvarter. I filmene er hans tøj i brune og grønlige jordfarver, så det har jeg ladet mig inspirere af. Rigtig god 19. december. Nej, det er sådan her, man skal gøre. Ja, men den passer jo. Så, det var farverne fra i dag. Hvor er det ryggen i dag? Det har jeg generelt lige nu, men det bliver godt. Nu skal jeg på arbejde i morgen tidligt. Og så, når jeg har fri, skal jeg hjem og slappe af. Og så skal vi være sammen med farfar. Holde jul med farfar. Det var meningen, at vi skulle have haft vildt at spise. Men jeg skal lige over på den anden side. Vildt at spise. Men hans køkken er ikke helt færdig. Så skal vi ud og spise i stedet for. Og så har jeg weekend. Så det skal være sammen med min svigerinde og hendes kæreste og min nevø og niece og byttegaver. Så skal jeg lige på arbejde mandag den 23. Og så er jeg fri den 24. og 25. Så det bliver dejligt. Men jeg tror ikke, jeg har så meget mere i dag. Så nu vil jeg sige farvel. Og så ses vi i morgen. Håber I har det så godt. Hej hej.